Jesper Bisgaard, I taber 3-1 i dag til Fortuna Hjørring efter en noget intens kamp med flere straffespark og ja, mange mål. Hvad er det for en kamp? Jamen, det blev fuldstændig sådan en kamp, som vi havde forventet. Svært at spille den heroppe i Hjørring mod et rigtig, rigtig godt fodboldhold. Og vi vidste også godt, at de ville have bolden rigtig meget, og vi vidste også godt, at vi skulle være skarpe i vores omstillinger, hvis vi skulle have noget med heroppe fra. Det synes jeg ikke helt, vi var. Og jeg synes egentlig også, at det er okay, at vi taber. Man kan altid diskutere, om der er mange chancer i sådan en fodboldkamp her nu, fordi det er jo heller ikke fordi, at keeperne i begge ender sådan har de helt vildt store redninger. Så det var meget chancefattigt, synes jeg. Det blev bare så svært, som vi havde forventet, og det er jo sådan ting, der lige er en gang imellem. Ja, en svær kamp, men hvad kan ligesom tage med for den her kamp til næste kamp? Nå, men jeg synes egentlig, at vi prøver at se, om vi ikke kan spille lidt mere fodbold med dem i dag. Gør det lidt svært for os selv i nogle enkelte perioder, specielt i anden halvleg. Der synes jeg, at vi kommer til at lave nogle lidt dumme fejl i noget opspil og så videre, hvor Hjørring egentlig godt kan gøre det endnu værre for os. Men jeg synes egentlig, at vi også har nogle momenter, hvor vi egentlig får spillet os rigtig, rigtig fint frem af presset, og får nogle retvendte spillere på vej ned mod Hjørrings mål. Det får vi så bare ikke helt udnyttet. Men jeg synes egentlig, vi de sidste 10 minutter første halvleg, synes jeg egentlig, at vi får skabt nogle muligheder, som gjorde det godt. Og så synes jeg egentlig, at Hjørring de bare sætter sig på anden halvleg og gør det svært for os at skabe chancer. Og det er egentlig sådan det, der bliver nøglen til, at vi ikke får nogen point med hjemme herfra, er, at vi ikke offensivt får skabt de chancer, der skal til at få at score mål. Tak for det.